Jeg skal forklare lidt om synapsen, og den deler man op i det, der hedder præsynapsen og postsynapsen, og så er det det, der hedder synapsespalten. Og præsynapsen, det er den, der starter med at få det her elektriske signal, som bliver sendt fra en af de andre nerveceller, som kommer et sted herfra, og så bliver det sendt igennem synapsespalten over til postsynapsen, som så sender det videre i systemet. Og det der sker, det er som sagt, at der kommer et elektrisk signal fra en anden nervecelle, som så sender det ind i præsynapsen i dens akson, hvor det bliver ved med at være et elektrisk signal. Så kommer det så over i synapsespalten, hvor det bliver kemisk, og så videre over i postsynapsen, hvor det fortsætter med at være elektrisk. Og hvis man zoomer lidt ind på, hvad det er, der sker her imellem, så starter det med, at der er nogle natriumkanaler, som bliver åbnet, så der strømmer noget natrium ind, og det gør, at der bliver skabt et aktionspotentiale, som er forkortet AP her, som gør, at der kommer en positiv ladning på 30 millivolt ind i præsynapsen. Og det her den positive sådan, strøm, den bliver ligesom ført videre i nervecellen, og det gør så, at der er nogle af de her calciumkanaler, der bliver åbnet, sådan at der kommer en positiv strømning ind af calcium, det her Ca2+, og det påvirker så vesiklerne, som bærer de her transmitterstoffer, sådan at de vil lave det, der hedder exocytose, hvor det egentlig bare sådan tømmer dens indhold ud til spalten, eller til synapsespalten, som frigiver de her transmitterstoffer, og det bliver så grebet af en receptor, som sidder over på på postsynapsen, og den receptor, den sidder på en natriumkanal også, og transmitterstofferne, de passer perfekt som hånd i handske i receptoren, og det gør så, at natriumkanalen, den ændrer form, sådan at natrium kan strømme ind, og det er altså det, man kalder en faciliteret diffusion. Og det, at der så kommer en positiv ladning af det her natrium, som har en positiv ladning i postsynapset, det gør, at der kommer det, der kaldes EPSP, som står for excitatorisk postsynaptisk potentiale. Og det gør så igen, at de her natriumkanaler, de kan åbne igen, og sådan at det elektriske signal føres videre. Så er vi igen herover, og så sker alt det her igen, indtil signalet er færdigt. Jeg havde det her biologiforsøg, som handlede omkring det her aktionspotentiale i et akson, og man kan forestille sig, at man kan mærke noget smerte, og det her smertesignal, det vil så blive sendt ved en nervecelle ind til de her dendritter, og når det her signal så kommer, så vil der blive lukket en hel masse natrium ind. Til at starte med, så lå der det her, så var det på minus 70 millivolt, men på grund af, at det her natrium, det er positivt, så vil der så blive mere positivt i cellen, og det vil så sige, at de her natriumkanaler bliver lukket op, fordi at det havde den her VD-potentiale på minus 55, så når vi ligesom bliver mere positivt, og vi kommer over det minus 55, så vil det så blive mere positivt, og de her kanaler vil så blive åbnet op for både natriumkanalerne og kaliumkanalerne. De bliver bare åbnet på forskellige tidspunkter, fordi til at starte med, så er det de her natriumkanaler, og de åbner fra 0 til 0,5 millisekunder. Fordi at der kommer mere og mere natrium ind, så bliver der også mere positivt ind i cellen, og vi kommer op på hele 30 millivolt. Så det bliver bare mere og mere positivt, og så kommer vi så over til det her calciumkanal, hvor der så kommer det her calcium ind, og det gør så, at de her transmitterstoffer, de laver så exotose, og så møder de her transmitterstoffer ud, hvor de så kommer hen til nogle andre natriumkanaler. Men det vil jeg ikke komme mere ind i den her video. Yes. Så først bliver de her natriumkanaler åbnet, og så lukker de så igen, efter der er gået det her halve millisekund, hvor at kaliumkanalerne så bliver åbnet, og det gør nemlig det, at de tager det her positiv kalium, og det sender det så ud fra cellen. Og det vil så sige, at der bliver mere negativt igen, og vi går fra de her 30 millivolt til de her minus 80 millivolt. Så de pumper bare alle sammen det her kalium ud. Og det kommer så også udtryk hernede, bare i forhold til en graf i stedet for.
Så vi kan starte med at kigge her, så har vi det her hvilepotentiale, som ligger på de her minus 70, hvor at der så der kommer det her smertesignal for eksempel, hvor at, der så bliver lukket det her natrium ind. Og så på, når der er gået 0 millisekunder, så åbner de her natriumkanaler så, fordi der har vi nået den her tærskelsværdi på de her minus 55. Jeg tror egentlig, jeg sagde forkert tidligere. Det skriver jeg bare lige over. Anyways. Så skal der den her tærskelsværdi, som ligger på de her minus 65, som betyder, at de her natriumkanaler de åbner, og der sker den her depolarisering, og det vil altså sige, at der bliver mere positivt i cellen. Så når vi når vi kommer til det her aktionspotentiale, som ligger på de her 30 millivolt, og det sker lige præcis ved 0,5 millisekunder. Og lige præcis ved 0,5, så sker der jo også det andet meget interessante, at det vil sige, at det er lige præcis her, de her natriumkanaler, de lukker, og de her kaliumkanaler, de åbner. Og de pumper kalium ud fra cellen, og det vil altså sige, at der bliver mere negativt inde i cellen, og der sker den her repolarisering. Så kommer vi rigtig langt ned, og vi kommer rent faktisk under hvilepotentialet. Og så sker der så den her hyperpolarisering, og det går lige så stille opad igen, og så er vi så klar til det her nye aktionspotentiale. Det man også kan snakke om, det man kan komme ind på det her myelinskede, som er det her fedtstof, som kan sætte sig på et akson, og det vil så gøre, at det her signal vil så ske hurtigere. Så i stedet for at det bare skal gå langsomt hen, så kan det ligesom hoppe fra gang til gang til gang.